Har det her det liv? Ja. Vi har egentlig tænkt ret meget på, at der findes mange myter om en 50 meter fri. Og vi tænkte os at gå lidt i dybden med det i dag og teste, om det faktisk passer, eller om der er noget af det, som bare er en myte. Vores første myte er... Der er mange, der tror, at startspringet ikke gør så meget på en 50 meter fri. Så nu vil vi teste, hvor meget 50 meter startspringet gør. På jeres pladser? Yep. Altså, vores konklusion er, at startspringet gør en forskel, for jeg lagde ud på 15 på den ene, og lagde ud på 16 på den anden uden spring. Så derfor gør hovedspringet en forskel. Vi kan selvfølgelig ikke sige, at det kun er hovedspringet, der gør en forskel, men hovedspringet gør altså en forskel. Den anden myte, det er, om det er noget med bæretrækning. Så jeg vil starte med at tage en 50 meter i max, bæretrækning hver anden, og så vil jeg tage en bæretrækning hver fjerde. Og så vil vi se, hvor stor forskel der er. På din plads. Ja. I vores tilfælde. Dansk Svømmeunion siger, at man skal opregne fra kortbane til langbane på en 50 fri med 810-dele. Vi vil nu se, om det er rigtigt. Jeg svømmer her 50 meter max på kortbane og svømmer derefter 50 meter max på langbane. Sådan! Jeg lagde ud på samme tid på begge mine 50 meter, men på den første var jeg 1 sekund hurtigere hjemme. Dette skyldes nok min vending. Det passer også meget godt med de 8 tiendedel, som Dansk Svømmeunion siger, er omregningstiden af. Tak fordi I så med, og husk altid at drikke efter træningen, eller til træningen.